gummistøvle, ja, ja, ja. Grøn, grøn, grøn gummistøvle, grøn, grøn, grøn gummistøvle, grøn, grøn, grøn gummistøvle, grøn, grøn, grøn gummistøvle, du kan gøre det vel, hold frem i gummistøvle. Det er simpelthen forskelligt, altså. Det kan godt være, man vejer for meget, men en god måde at undersøge det på, det er faktisk at stille sig nøgen foran en spejl, og så hop. Og så stop! Og det, der fortsætter, det er det, der er for meget. Problemet hernede ved købmanden lige de dage, hvor nu de har en begravelse med efterfølgende kaffe nede i hotellet, og Superspar-avisen er lige udkommet, og 10 rundstykker til 35 kroner nede ved bageren, så er det bare blokeret. Sorgen, det ved ikke, om I er klar over, det er jo Danmarks højst beliggende landsby, og der er jo store muligheder for at lave en udsigtsplatform der. Så man indrettes... Ja, ikke? Bare, det er fint. Det ser da alle nemme godt ud, det der nabon. Det er sådan en tysk en, ring. Jeg har selv personligt en smerte, som jeg er ikke sådan delagtig gør så mange andre mennesker i, men jeg synes, den er ret væsentlig. Jeg har en hemorrhoide, og det er der ikke noget nemt ved. For hvor længe skal det vare ved? Lever i en kold og kynisk verden. Krig og egoisme overalt. Synet af to kvindelige fortrin får os til at glemme kort fortalt. Hvem tænker på at kæmpe, når de ser en topløs pige? Så vi vil ride verden her i aften ved at sige: vis dem til os, vis dem til os. Klip stropperne og giv så bare los.